Så har jeg været ude og få lavet den helt store ammunitionstest. Som I kan se, så er der rigtig mange forskellige slags ammunition, jeg har prøvet til den. Og der vil jeg lige huske at sige tusind tak til Pam Hule, Jagt og Buegrej, for at sponsorere lidt ammunition. Fordi selvfølgelig er det her, det er bare noget, jeg gør som en hobby, og noget, jeg gør for sjov. Og fordi jeg er nørd. Men det koster selvfølgelig lidt at skulle afprøve en masse forskellige ammunition. Så det er en stor hjælp. Og hvis I ikke kender det i forvejen, så kan jeg varmt anbefale at gå ind og kigge. Kig på deres hjemmeside. Jeg fandt for eksempel de her Norma støtteben eller bipod her. Rigtig fin og god kvalitet. Stort udvalg. Masser af gode priser. Så hvis ikke I kender Pam Hule, så gå ind og kig på deres hjemmeside. De har rigtig stort udvalg i jagtudstyr. Buer selvfølgelig, luftgevær, hagl, alt sådan noget der. Det er virkelig et besøg værd. Altså, jeg vil blive overrasket, hvis den her skyder hul i hul, som SK og lag på, som den op mod her. Det er en meget billig ammunition, der koster cirka, jeg mener, den koster 27 kroner æsken med 50. Men den skød rimelig okay i min gamle Anschütz. Lad os nu se. Som I kan høre der, noget højere skud. Så nu gør jeg simpelthen det for, at det skal være en, så imellem hver. Hver gang jeg skifter her, så kører jeg lige boresnække igennem, og jeg tager det stille og roligt, så jeg kan mærke, at pipen er overhovedet ikke varm, eller heller ikke lyddæmperen nu. Så det skal jeg lige sørge for, at den hele tiden bliver ved med at være kold. Sådan der. Bare for, at det skal være fair. Ret stor forskel, hvis man ser skiverne her, hvor man kan godt se, at det øverste her, hvor det er SK Labua, og så godt nok lige Agila, der overrasker lidt, vil sige, til en billig ammunition. Hvis man bare skal ud og plink og skyde lidt, så er det der da absolut tilfredsstillende. Ulempen ved den, det er så, at den går en lille smule hurtigere. Så det vil sige, at bruger du lyddæmper, så har du stadigvæk det der overlysknald. Men det var en lidt omfattende test i dag, og jeg vil sige, riflen, den er i hvert fald godkendt.
Jeg vil forresten lige vise jer en lille smart ting, når man har sådan en skive med herude. Det er altid det der med, at den så vælter den, fordi der er lidt vind. Så videre. Her. Man behøver ikke have de her hængsler, men så kan man folde den sammen, så den ikke fylder så meget i tasken. Sådan her. Så har man styr på sine skiver. Okay, det er eddermame en god gruppe, det der. Match ammunition her, SK og Lapua. Jeg havde selvfølgelig høje forventninger til. Noget af det, især Lapua her, de ligger lidt i den dyre ende. SK Rifle Match her på 25 meter. Jamen, som I kan se, en rigtig fin lille gruppe her. Det skal siges, der blæste en lille smule den dag. Grupperne kunne godt have været mindre. Så var jeg ude nogle dage senere og prøve på 50 meter. Ej, det passer ikke. 50 yards, for jeg kunne ikke komme ud på 50 meter der. Det havde jeg simpelthen ikke mulighed for, der hvor jeg kunne skyde. Så 50 yards, jeg vil sige cirka 46 meter eller sådan noget. Som I kan se, der blæste en lille smule mindre den dag. SK Rifle Match igen. Faktisk ret godt. Ret godt samlet. Med en enkelt ved siden af her. Det samme med Pistol Match, de sidder lidt fra side til side her igen. Der var lidt vind, ikke helt så meget. Long Range, de sidder faktisk de tre i et hul, og så to ved siden af. Men stadigvæk under, jeg vil sige omkring en 1,5 cm spredning på 50 meter. Det er for en 22, er det egentlig ret godt. Så har vi de lidt dyre her. Lapua Center X. Ikke helt så overbevisende, men stadigvæk udmærket. Her der må man sige Midas Plus. Det kan godt være, den koster 125 kroner for 50. Men prøv lige at se det der. 5 skud i et hul. Agila. Ja. Udmærket, altså, man kan sige, ud til 50 meter kan den da godt bruges. Det er også en rigtig billig patron. Så det der er egentlig okay til prisen. Så har vi her CCI, og her har jeg lige tegnet lidt, fordi der har jeg kommet til at bytte om på. Her, hvor der står standard velocity, det var altså Subsonic'en, der skød her. Rigtig god gruppe faktisk på 50 yards. Hvorimod standarden, som den her rifle ikke lige er så vild med, den er lidt mere åben. Så er der CCI Blazer. Jamen, der er to skud, der sidder lidt højt der. Men egentlig også okay. Og så har vi til sidst her RWS Target. Jamen, egentlig også en fornuftig samlet gruppe der. Hvor de tre sidder helt tæt sammen, og så er der smutte et par stykker. Er det WS Subsonic? Det er den her rifle heller ikke. Den er ikke så vild med.